Så på en måde at samle dit fokus lige her. Det vil sige, mærk hvor du sidder lige nu. Først og fremmest helt fysisk at mærke din krop. Og at åbne dig for sansningen og fornemmelsen af kroppen. Din væren lige nu i kroppen. Så du mærker hvor du sidder. Mærker de dele af kroppen, der har kontakt med underlaget. De dele af benene og fødderne, der har kontakt med underlaget. Når du mærker enden mod sædet, i puden eller hvad du nu sidder på. Og hvis det føles naturligt for dig, må du gerne bevæge bækkenet en lille smule. Så du lige flytter opmærksomheden ned til en lille bevægelse i bækkenet. Og måske mærke, at den lille bevægelse resonerer eller bevæger sig op igennem rygsøjlen, så du flytter opmærksomheden op langs ryggen fra lænden, måske helt ned fra sædeknuderne. Op langs lænden. Til midten af ryggen. Op mellem skulderbladene. Og op til dine skuldre. Så du med sådan en blød opmærksomhed følger kroppen rundt, eller flytter opmærksomheden rundt til forskellige dele af kroppen, uden at have nogen intention om ligesom at afspænde eller ændre på din tilstand lige nu. Det kan være, det spænder af sig selv, det er jo helt okay. Men det er mere at have en intention om at omfatte eller indhylde, hvis man kan sige sådan, din krop i sådan en blød opmærksomhed, din opmærksomhed. Så du på en måde byder dig selv velkommen i kroppen til at starte med. Lad den bløde opmærksomhed bevæge sig fra skuldrene og ud i armene. Overarmene. Albuerne. Underarmene. Og helt ud i hænderne og fingrene. Så du virkelig sanser din væren i kroppen. Helt konkret fysisk. Med den her bløde opmærksomhed.
Mærk også forsiden af kroppen. Hele brystområdet. Måske du kan mærke åndedrættet i lungerne. Bare sådan som det er. Det er mere, at du retter din bløde opmærksomhed mod åndedrættet. Sådan helt fysisk inde i din krop. Inde i brystet. Inde i lungerne. Mærk ned omkring solar plexus og maven. Hele tiden som sådan en nærværende opmærksomhed. Der bare sådan blødt følger med i din vejrtrækning. Måske du kan mærke vejrtrækningen helt ned i bækkenet eller helt ned nederst i maven. Og hvis ikke du kan mærke vejrtrækningen, så bare mærk eller lad din opmærksomhed hvile der, mens du mærker åndedrættet der, hvor du kan mærke det i kroppen. Så flyt opmærksomheden til hovedet. Måske i første omgang til nakken. Meget gerne lave små bevægelser, måske ikke sådan store, men bare lige, det hjælper nogle gange til at flytte opmærksomheden ind til området. Mærk hovedbunden. Og ansigtet. Panden. Øjnene. Øjenhulerne. Kinderne. Din næse. Og munden og dine kæber. Sid et øjeblik og bare være fuldstændig nærværende med din væren i kroppen lige nu. At tillade et øjeblik, hvor der ikke er noget, du skal forandre på, lave om på, gøre noget ved. Tillad dig at mærke fornemmelsen af ikke-gøren. Hvis du oplever, at der er mange tanker, som tager opmærksomheden, eller gerne vil tænkes lige nu, så ret opmærksomheden meget sådan fokuseret på åndedrættet. Og brug dine tanker til at følge åndedrættet ved at sige til dig selv eller tænke
Jeg ånder ind. Jeg ånder ud. Så du følger åndedrættet med dine tanker. Indånding. Udånding. Indånding. Udånding. Så du også bringer tankerne ind i at beskæftige sig med det du gør lige nu. Indånding. Udånding. Indånding. Udånding. Hold nu fokus ved udånding. Og hvis det føles naturligt for dig, så er sådan en fornemmelse af, at hver gang du ånder ud, at din opmærksomhed lander i hjertet. Så du på en måde afspænder dit indre, eller lander blødt med din opmærksomhed i hjertet. Det er ikke for at fremkalde en bestemt følelse, selvom der må gerne være en følelse, hvis der er det. Det er mere sådan en åben lytten eller sansen ind i dit hjertes åbenhed eller lukkethed, hvis det er lukket lige nu. Uanset hvad din følelsesmæssige tilstand er, så vær der med dit nærvær, din bløde opmærksomhed i hjertet. Og hver gang du ånder ud, at lande lidt dybere, eller måske lidt mere afspændt, eller hvordan du nu sanser det i dit hjerte. Og hvis det giver mening for dig, så inddrag stilheden i rummet, eller stilheden i dig lige nu. Bare som sådan en, hvad skal man sige, at inddrage stilhed. Det at du sidder stille, måske noget i dig er stille, og vi er i hvert fald stille lige nu. Så det bliver en del af, eller bliver taget med i din opmærksomhed. Hjertet og det der er stille.